I dag skal det handle lidt om, hvordan man ser ud på Roskilde Festival. Og jeg kommer altså lige ind fra mediebyen og har været i bad og føler mig pæn og ren. Det tror jeg ikke, man skal. Så til at finde ud af, hvordan man skal se ud på Roskilde Festival, så har jeg tænkt mig at få hjælp af en, som ligesom ved, hvad det hele handler om. Nå, Nikki. Hej. Har du en god festival? Jeg har et fantastisk festival. Nu ser jeg jo sådan her, jeg kommer lige ind fra mediebyen og har været i bad derinde, og du ved, jeg er meget ren. Ja. Det har jeg sådan set ikke lyst til at være længere. Hvordan kommer jeg til at ligesom falde på plads på den her festival, altså, og ligesom blende ind? Sidde en masse i solen og drikke en masse øl, fordi så lige pludselig så ligner du lort ligesom alle os andre. Hvis jeg nu kun har i dag, kan jeg så godt nå at komme til at ligne lort? Jamen altså, vi skal da finde nogle øl til dig, altså. Det skal gå stærkt. Hvad kan jeg gøre med tøjet? Kan jeg gøre et eller andet, så det bliver lidt mere festivalsagtigt? Jamen, vi kunne da måske lave nogle huller i tøjet. Sådan. Det er også rart, sådan, når det blæser, og solen skinner, og så lige få lidt gennemluftning. En lille ring op i næsen. En ring herovre? Ja. Synes du det? Jeg synes, det vi kunne klæde dig rigtig, rigtig godt. Så altså, sidde i solen og drikke øl. Lave noget hul i tøjet. Ja. Vil det være en god idé at rulle mig et eller andet sted også? Ja, det kan man altid gøre, altså. Og så filter mit hår, og så en lille ring i næsen. Og så en lille ring i næsen. Ej, du må helst ikke lige røre ved den. Det vil jeg heller ikke. Jeg vil bare lige beundre den sådan lidt. Gjorde det ondt? Det gjorde virkelig ondt, men jeg gør så meget for at komme i klikhuset hos dig. Hvad synes du om mine dreadlocks? Meget fedtet, meget glad, meget festivalagtig. Hvad synes du om min trøje? Jeg har skåret luftig, huller. Luftig, luftig. Du har... Ja, dejligt. Nicky, nu vil jeg give dig det her markat. Ja. Og så skal du som den store dommer, vurdere, om jeg er klar til at gå på festival med dig. Jamen, helt sikkert. Altså, altid klar. Over hjertet. Over hjertet. Helhjertet indsats. Tak, Nicky. Jeg vil meget gerne være på festival med dig. Tusind tak for hjælpen. Jeg håber, du hygger dig rigtig meget. Jeg synes, det klæder dig. Tak. Og op i næsen også. Jeg har gjort Nicky stolt. Men når jeg kigger ned ad mig selv, så synes jeg, at jeg ser virkelig ulækker ud. Så nu går jeg tilbage i mediebyen og får et bad.